Altså, så, ja, som sagt, så hedder videoen jo, at jeg tager en pause fra YouTube. Og det er ikke fordi, jeg stopper på YouTube, men jeg begynder at skære en lille smule ned fra YouTube. Som resulterer i, at nu lægger jeg nogle Team Fortress videoer op, sådan en gang imellem. Og det er lige pt. Det eneste, som jeg kommer til at lægge op nu, ellers bliver det V-blog. Jeg kommer til at lægge op, og så anvendes jeg YouTube, og den fortsætter jeg 100% med. Og det er fordi, nu har jeg lavet den der video for en stykke tid siden med, hvad forskellen er mellem små og store YouTube. Og det fik jeg rigtig, rigtig mange kommentarer med omkring mig, med hvad man skal gøre og sådan noget. Og jeg fik at vide, at måske skulle fokusere bare på anvendelse af YouTuber og alt det med let's play, og det skulle jeg måske ikke lave så meget af. Der var både gode kommentarer, og så var der dårlige kommentarer. Der var rigtig, rigtig mange gode kommentarer, så var der en dårlig kommentar, synes jeg også, som der havde rigtig, rigtig mange subscriber endda. Hvor han siger, at jeg skal proppe noget mere kærlighed i videoen, og så skal jeg huske at sige, husk at like og subscribe. Og det ved vi jo, det gør jeg jo altid i alle mine videoer. Så jeg ved ikke, hvor meget han har set af mine videoer. Og kærlighed, det ved jeg sgu ikke. Hvordan gør man det, hvis man skal selv begynde at lave skuespil om sin video? Man skal vise sin personlighed, man skal snakke om sig selv. Og det gør jeg jo med det, jeg snakker med Morten og Cookie Christian og alt det. Det synes jeg selv, at jeg viser den personlighed, som jeg har. Så kan man så sige, jamen, så kan folk ikke lide den personlighed, som jeg har. Det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig irriterende og rigtig, rigtig... Jeg bliver rigtig, rigtig ked af det over, at så kan jeg ikke lave videoer. Det som jeg så har fået at vide, jamen du skal bare lave V-blog, for det debatter kan folk godt lide. Det har jeg fået at vide et par stykker, privat og på den video. Og det er også rigtigt, jeg elsker at lave videoer, hvor jeg snakker om alt muligt. Det elsker jeg, og så er det det, som jeg skal lave. Og det er også fordi, at jeg har haft rigtig, rigtig mange ting. Jeg tænkte på her på det sidste med familie, kørekort, arbejde, så jeg kan komme mærke på mig selv, jamen nu skal jeg altså have en lille pause fra YouTube, og det er rigtig, rigtig svært, fordi jeg elsker YouTube. Jeg elsker at lave videoer til folk. Jeg elsker at lægge en video ud og så se reaktionen på videoen. Og det plejer til at være Team Fortress og V-blog. Alle andre videoer, det er der ikke særlig stor interesse for. Og det er også rigtig, rigtig hårdt at finde ud af, at man lægger en video ud, og så kommer den op på 40-50 views. Og så lægger man en let's play op, hvor der kun kommer 10 eller 15 views op. Og så siger man, what the fuck? Og det synes jeg heller ikke er særlig sjovt. Så hvad skal man gøre? Det er så det mulighed, som jeg har med, at jeg vil skære ned på YouTube, lægge Team Fortress video op, og så lave en par V-blog en gang imellem. Og så må jeg håbe på, at folk skriver, hvad de gerne vil se, og om det er godt eller skidt, det er lavet. Og jeg vil selvfølgelig også sige mange tak for de folk, som har subscribet og ser mine videoer. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg vil også sige rigtig, rigtig mange tak for mine kammerater. Morten, Cookie, Kevin, Christian, Emil, Anders, der er mange flere, jeg kan bare ikke huske deres navn, igennem tiden. Det vil jeg også sige rigtig, rigtig mange tak for. Rigtig mange tak for. Og jeg ved heller ikke, hvor længe jeg kommer til at holde denne her standard med, at det kun er Team Fortress videoer. Fordi jeg har altid lavet videoer. Men nu vil jeg prøve at tage en kold tyrker og prøve at lave videoer på den her måde. Så tak fordi I så med. Jeg håber på, at I kunne lide denne her, og skrive nogle kommentarfelt måske, og skrive nogle idéer, eller hvad I selv synes om de ting, som jeg har sanget. Så husk at like og subscribe. Det er bare for ham der, den anden. Undskyld, hvis du ser den her video, men come on. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi ses på et tidspunkt. Og